Der er krig i Europa. Det er derfor, vi synes, at de næste 5 år skal lægge stor vægt på jeres udenrigs- og sikkerhedspolitik, så vi alle sammen kan leve i et sikkert Europa. Den 22. februar 2022 var det for første gang i 25 år krig på europæisk jord. Det var da Rusland gik ind i Ukraine. Et øget fokus på forsvaret i EU vil mindske risikoen for krig og angreb fra andre stormagter. En fælles økonomisk forsvars- og sikkerhedspolitik vil lette alle landes økonomier i EU. Vi kunne både spare penge på, hvis nu NATO skulle svigte. Hvis USA trækker sig fra samarbejdet med EU og NATO, står vi i EU helt alene. Derfor mener vi, det er vigtigt, at vi kommer til at fokusere på militæret de næste 5 år. Forsvaret har brug for fællesskab. EU har brug for jer.